Det er jo komplekst, enormt komplekst. Vi skal tage imod en masse forskellige indtryk og krav og interesser fra et hav af forskellige stakeholders hos vores kunder. Så derfor så er et system som Zoho, der kan hjælpe os med at navigere de her ting. Det er rigtig vigtigt. Ved Qualiware, der arbejder med at udvikle software, som vi sælger verden over. Vi blev stiftet tilbage i starten af 90'erne, og vi har efterhånden nogle år på banen, men vi er ret stolte af, at vi har kunne være med i det her space i så lang tid. Jamen, det startede faktisk med, at vi havde en hjemmeside, gammel hjemmeside, hvor vi skulle skifte teknologi på. Og så havde vi nogle folk, det var i virkeligheden designer, der gik ud og undersøgte, hvad for noget teknologi de godt kunne tænke sig at bruge til at lave hjemmesider på. Og så stødte vi på Zoho. Dialogen startede der. Det var egentlig først der, det gik op for os, hvor meget der var i at vinde ved at flytte alle de andre ting over. Før vi fik Zoho, der var det jo på alt muligt forskelligt. Så brugte vi Mailchimp, Google Analytics, alt muligt forskelligt. Det hang ikke rigtig sammen med noget andet, og så var der nogle konsulenter, der havde lavet deres eget lille kundedatabase-system med nogle andre ting osv. Og det skulle vi have samlet. Og det gør en meget stor forskel. Det, jeg kan mærke rigtig meget, det er, samarbejdet med salg er blevet meget bedre. Og det er ret vigtigt, at man arbejder på den samme måde, hvis man vil være effektiv og vil skalere forretningen på en effektiv måde. Og alle de ting kommer vi til at arbejde med i det nye Zoho. Der kommer et bedre flow i data, der kommer færre fejl måske, fordi data kan, når vi får et lead ind, så kan det flyde fra forms over i vores CRM og videre over til campaigns osv., at der er sådan et godt flow igennem systemet. Automatiseringerne er meget nemmere, og så er jeg meget begejstret for Zoho Analytics. Og når vi så gør det, hvad er så effekten af de kampagner? Altså er vi gode til at lave dem? Får vi konverteret godt nok? Sådan så vi hele tiden kan optimere og forbedre os. Det er det, vi forventer at få af Zoho. Det, der har betydet en stor forskel for os i forhold til tidligere, det er, at vi med ZRM har så tæt et samarbejde. I har brugt rigtig meget tid på at lære forretningen at kende, og de her faste statusmøder, vi har med jer, de gør, at vi sådan får bygget det rigtig, rigtig solidt og godt op, og får fulgt op på, når der sker ændringer. Udover at vi har fået samlet tingene og fået skabt transparens i tingene, og vi har fået lavet en platform, der har fjernet siloerne, så har vi jo sparet penge ved at søge, sunset en masse af de systemer, vi havde i forvejen. Vi har også arbejdet rigtig meget på vores effektivitet i kunderejsen. Hvis man ser den fra ende til anden, så vil den jo gå helt fra allerførste kontakt, hele vejen igennem markedsføring og salg til implementering og løbende support og hjælp for vores kunder i mange år. Og der kan vi jo måle på konverteringsraterne og engagementet, at det stiger. Vi er steget omkring 10-15% relativt i konverteringsrater i salg og markedsføring, for eksempel, siden vi har lanceret det her. Det er jo super fedt, og det skal bare fortsætte på den måde.